For sidste gang i år kan jeg byde velkommen til en Weekend League Recap, hvor vi starter på 17-3, og så har vi de sidste 10 kampe, det bliver spillet på stream. Lidt anderledes i forhold til normalt. Så til ja, den her gang, så skal jeg da have det lidt sjovt og bevares. Jeg har et godt hold, men EA, det valgte lige at sige, hey, her er nogle Team of the Year-spillere, I kan få på lån. Derudover så havde jeg klubben stacked op med Cruyff og Dinho, og så sådan, okay, de sidste par kampe her Weekend League, det er min sidste weekend i FIFA 20. Jeg skal hygge mig. Så den stod altså på Prime Icon, Moment, Cruyff, Dinho, Team of the Year, Kante, Ronaldo, Mbappe, Messi, Van Dijk. Ja, jeg skulle ikke brokke mig, og det gør sådan set heller ikke. Men I kommer måske til at brokke lidt over. Det her, det bliver den sidste recap. Hvorfor sidder I måske og tænker, at det bliver den sidste recap? Jeg er nået dertil, hvor jeg måske ikke helt har den samme lyst til at sidde og spille Weekend League, som jeg har både i starten, men også bare sådan... Selv i april måned, der kan jeg godt have det sjovt. Lige pt, der synes jeg bare ikke, at Weekend League er sjovt. Jeg synes, det er meget ensformet. Ja, alle spiller lidt på den samme måde. Det er lidt de samme hold, du møder. Og derudover så FIFA 20. Ikke rigtigt et spil, der er bygget til mig. Og jeg tror også, det er bedst for mig og for min skal, at jeg lige får sådan... Nu siger jeg en pause. Men ja, en Weekend League pause på cirka 2 måneder. Så når den nye Weekend League FIFA 21 kommer, så er jeg sådan lidt mere genopladt. Så man ikke bare er helt udbrændt og... Kører helt ind til sidst, og så får man en uge eller to pause, og så går man så i gang igen. Det er synd med pause en gang imellem. Og det er måske den forkerte person at sige, fordi jeg har ikke holdt pause på YouTube i 6 år siden jeg startede. Og det kommer heller ikke til, skal lige sige. Det er ikke fordi jeg stopper med YouTube, det er ikke fordi jeg stopper med stream. Hvad kommer ellers til at lave på stream? Andre ting. Og det bliver stadig FIFA-relateret, hvis der kommer FIFA-content, hvis der kommer nogle packs, der skal åbnes. Altså jeres sådan, hvis der kommer en garanteret 93 touches PC, så går vi live, så åbner vi jeres. Hvis jeg selv har coins liggende, det tvivler jeg på, jeg har, men hvis jeg har, så åbner vi også dem. Så der skal nok blive noget at lave, ellers er der selvfølgelig Football Manager og YouTube, skal I heller ikke bekymre jer om. Jeg vil gerne begynde på lidt mere fodbold, ellers så har jeg stadig FIFA-content, altså draft og sådan noget, det kan jeg sagtens lave. Men det her, det bliver sidste Weekend League, og derfor også det sidste spørgsmål, vi skal besvare. Ja, ellers, de er selvfølgelig 2 uger gamle, for det er ikke spillet i sidste uge, fordi jeg glemte at tilmelde mig, simpelthen. Så spørgsmålet er 2 uger gamle, men jeg tror stadig, de har okay relevans. Og inden da, selvfølgelig skud til mig, der står herovre, så til Dingo, og så til Johanna Sebs og Fodboldlegionen for at lave den her trøje, hvor der stadig er nogen, I kan købe ind på First Create, jeg linker i beskrivelsen, hvor alle pengene, det går til et godt formål, går til folk, der har langt værre end os i Yemen. Så ja, tjek det ud, og mega fed trøje, shoutout til dem, der har købt, jeg ved, der er rigtig mange, der har købt, men der er stadig nogen tilbage, alt går til velgørenhed. Så vi skriver os ned, hvis du vil. Og lad os hoppe i gang med det sidste spørgsmål. Ikke græd, okay? Men det sidste spørgsmål i FIFA 20, mens vi tabte vores tredje kamp i streg. Nej, vi vandt den der. Endes tabte vi 3 i streg. Det var ikke derfor, jeg ikke spillede videre, bare roligt. Nå. Christian Nielsen, spørgsmål. Så har vi det på plads. Hvad er din holdning til, at Ballon d'Or ikke ville afholde, og hvem synes, du skulle have vundet, hvis det ville holde personen ved at mene Lewandowski? Og jeg synes, det er dybt godnat, at de ikke afholder Ballon d'Or. Altså, jeg ved simpelthen ikke, hvad grunden er for det. Altså, jeg ved godt, det er nok alt det her epidemi-halløj, der har påvirket det. Men, altså, spillerne spiller jo stadig fodbold. Jeg ved godt, okay, den franske liga, de er stoppet. Så, altså, de har måske lidt sådan... Hvis for eksempel, nu er Mbappe, der er det skadet, men hvis vi ser Neymar, havde haft et helt vildt år, og så var det lige den der periode på 2-3 måneder eller sådan noget, hvor den franske liga sådan bare var stoppet, hvor han kunne have scoret... 40 mål. Han kunne lave 10 mål per kamp. Det vil vi ikke vide. Og så vil Neymar sige, det var ikke fair, at jeg ikke vandt, fordi hvad nu hvis. Men jeg synes, det er stadig dybt godnat. Og du siger Lewandowski, jeg kan ikke komme udenom, at det har du helt ret i. Altså det, Lewandowski, det han har gang i Champions League. Champions League starter. Og jeg ved godt, det her er det sidste. Og det kan være, at jeg skal lave en prediction på Champions League på second channel. For jeg skulle til at sige, at de kunne godt gå hele vejen ind i Bayern. Jeg ved ikke rigtig, hvem de kunne møde. Men igen, gik Bayern hen og vandt Champions League. Som jeg tror lidt, de gør, så burde Levan jo vinde. Så ja, jeg synes, det er synd for Levan, men det er, hvad det er. Det kan vi ikke ændre. Men jeg havde også givet den til Lewandowski. Ellers også imponerende, hvor god... Jeg ved ikke, om Lars jo stadig med i Europa League, men Immobile. Det var fandme mange mål, han fik lavet den sag der. Nå, Malte Olsen, hvem tror du vil vinde? KSI versus en Islands hest? Hvis man en god video, keep it the good work. Tak for det. Og folk sidder nok og tænker, hvad, hvis man ikke følger med i Sideman i hvert fald. Og så er det fordi, at i en Sideman-video, jeg tror, de lavede en mukbang for sådan over en måned siden, så blev de spurgt hver især Sideman, som jeg ser lidt ind i af. De blev spurgt, hvad for et dyr de tror, de kunne vinde en slåskamp mod.
Og så Simon for eksempel, han sagde en and, hvilket var lidt sørgeligt. Men JJ, han gik så ud og sagde en hest. Så ja. Ja, jeg tror umiddelbart ikke, han har en chance mod en hest, men det er godt selvtilliden, den er der. Ingen tvivl. Niklas Fram, har JK, du lavet fantastisk content. Bliv ved med det. Men spørgsmålet lyder, okay, jeg skal lige ned på jorden efter det der. Det var fuld flink, jeg kan lide det. Kan du ikke vise din custom tactics, da jeg har problemer med at finde den rette formation? Det kan jeg nok ikke hjælpe med, i forhold til at finde den rigtige formation, fordi jeg har nu siden 17, 18, 19, 20, og jeg kommer nok også til at gøre det i 21, mindre der skulle ske ændringer. By the way, gameplay trailer ude, lige så snart den her video dropper, så det kan jeg vende og se, hvis det er til FIFA 21. Men jeg har kørt 4-3-2, så hjælp med at finde den rigtige formation, der er simpelthen ikke den rigtige spørger. Jeg prøver ikke nok formationer, jeg eksperimenterer nok, jeg kan prøve en 2-3 i ny og næ, jeg kan prøve en diamant, jeg kan prøve en 4-4-2, men jeg giver det sådan to kampe, så er sådan lidt, nej, 3-2 er bedre. I forhold til custom tactics, min seneste squad builder, den er måske en måned gammel eller sådan noget, det var en, jeg tror den havde 10 millioner coins squad builder eller sådan noget, hop ind og se den, hvis det er i forhold til custom tactics, dem kan jeg godt hjælpe med. Find den rigtige og perfekte formation. Jeg er desværre ikke den rigtige mand, det kan være, jeg eksperimenterer mere i FIFA 21. Og Oliver Lund, hvordan tror du Barca Real vil klare til næste 5 år? PS up to Pindy. Han laver ikke YouTube mere, men fair nok. I kan selvfølgelig stadig. Barca Real, spændende. Det her lille klassiko, og fremtiden bringer og så videre. Skulle man tro, jeg har ikke de store forventninger til det. Jeg tror Real nok trækker fra, fordi Messi har jeg ved ikke hvor meget Messi, jeg vil ikke sige Messi har en eller to sæsoner tilbage, fordi du ved det simpelthen ikke med både ham og Ronaldo. Du ved ikke rigtig, hvornår de er på toppen, og når de stopper osv. Okay, du ved ikke, hvornår de er på toppen, for det går lidt ned, men hvornår de stopper. Så, men jeg tror godt, jeg tør at sige, Barca, de vinder på en front, og det tror jeg det. Oh my god, de er fede. Real, de er virkelig grimme. Men Real, hvis de ikke vinder mesterskabet næste år, så er der et eller andet galt. Og hvis Barca vinder mesterskabet, så er der et eller andet helt galt. Jeg kan ikke se, hvad det er, Barcelona de vil. Købet af Pjanic. Spillerne de bliver ældre og ældre og ældre. Vi snakker Piqué, vi snakker Messi, vi snakker Busquets. Altså, det ser ikke ligefrem kønt ud. Og Real de vandt ligaen i år med en fuldstændig fænomenal defensiv. Og aldersmæssigt, det kunne jo være værre, hvis vi skal være helt realistisk. Altså Hazard, det er ikke slemt. Varane, det er ikke slemt. Valverde, ung og så videre. Så jeg er spændt på, hvad det her Real hold de kan. Og jeg tror bare, de trækker fra. Men jeg håber da så sandelig, at Barcelona de finder en løsning på når Messi stopper. Fordi lige pt. Uden Messi, der ved jeg ikke, hvor Barcelona de vil være. Og de er ikke engang et godt sted med Messi. Så uden ham, jeg har ikke høje forventninger. Det har jeg ikke. Men 5 år, det er umuligt at sige. Jeg vil ikke sige, at Barcelona det er et færdigt hold om 5 år. Men jeg vil sige, det er nok ikke nogen, jeg forventer har vundet Champions League inden for de næste 5. Så langt tør jeg næsten godt gå. Gustav Pedersen, hvis Aubo ryger, og du var tæt, så hvem vil du så købe? Jeg håber ikke, at nu har vi selvfølgelig vundet FA Cup'en, siden du spurgte det spørgsmål. Kan det hjælpe Auba til at blive? Jeg ved det ikke. Jeg tror igen, second channel plug. Jeg kommer til at lave sådan noget på min second channel, hvor jeg sådan lidt, jeg ved ikke rigtig med, hvem der skulle købes. Måske jeg kommer også til at lave en transfer video. De sidder til Arsenal, nok ikke. Men hvis Auba han ryger, så synes jeg, man skulle gå ud og skaffe en, jeg vil gerne have Jack Grealish, men nu rykker de ikke ned, så nu bliver han for dyr. Så Wilfred Zaha kunne være en mulighed, men lad os da bare håbe, at han kan blive, og så lad os for guds skyld fokusere på at forstærke den defensiv, fordi den er tragisk. Men sådan det. Frank Christensen, hvad synes du om den nye Horsens, Jan Jeppe Kjær? Jeg synes personligt, at han er kæmpe talent, som helt klart kommer til at klare sig godt. Og det enige, han er et fænomenalt talent, der har en god fremtid foran sig, hvis han holder begge ben plantet på jorden og får de rigtige midler til at kunne udvikle sig. Og det lader til, nu er jeg ikke typen, der gør så meget op i rygter, men når det kommer til danske spillere og rygter, så er det som ofte, fordi der er noget i det. Og når det kommer til den her klub, så giver det god mening. Ajax skulle efter sigende være ret interesseret i at bekære, og det synes jeg vil være rigtig, rigtig godt springbræt fra ham. Fordi selvfølgelig, han kunne godt blive Horsens og Superligaen lidt endnu, men kunne det ikke være fedt at se ham udvikle sig et sted som Amsterdam, altså nede i Holland. Ajax, hvor vi ser spillere som Christian Eriksen og så videre kommer fra, jeg skulle også til at sige, altså Victor Fischer, men jeg tror gerne, han var oppe og stræbe højere end det, selvom Fischer trods alt har spillet Premier League og så videre. Men bevares, det er spændende med Jeppe Kjær, jeg tror, han bliver til noget stort. Jeg vil ikke være for tidlig ud at sige, at han bliver nye danske verdensstjerne, der bliver solgt for 500 millioner om 5 år, men jeg tror på ham, jeg tror, han kan blive til noget stort, men jeg vil råde ham til at tage til Ajax.
Ikke fordi jeg tror, han tager mit råd til noget som helst. Men jeg vil også råde jer til at nyde de sidste par sekunder, der er tilbage i den her video, for det bliver de sidste Weekend League recap sekunder af FIFA 20. Tak til alle, der svælte spørgsmål. Ikke blot i dag, men i løbet af året. Alle, der har liket det her video, alle, der har set med fra start til slut. Prøv at tænke, der sidder en lige nu. Der sidder nok flere. Måske et par hundrede stykker. Måske et par tusind. Jeg ved det faktisk ikke. Der har set alle 42-43 Weekend League recap videoer. Og jeg vil bare sige, I er the real MVP's. Tusind tak for i år. Vi slutter som altid på Elite. Det vil sige, at der kommer en enkelt rewards video til. Der kom en sidste points packs i går. Og sidste Weekend League recap kommer i dag. Så hvis du kunne lide den, kunne lide den løbet over, smid et kæmpe stort like på den. Er ny på kanalen, så husk selvfølgelig at subscribe. Der er det her merch, der er mit eget merch, der er en second channel, der er en Instagram, det hele det skal plukkes. Og ellers så bare skud ud til jer for at være nogle legender. Så ja, vi ses igen næste gang. Hej hej.